Liebe Radiofreunde, herzlich willkommen zu diesem neuen Video. Ja, ich befinde mich gerade in Kopenhagen im Urlaub und heute machen wir mal ein DAB und UKW Bandscan hier im Vesterbro Kopenhagen. Viel Spaß mit diesem Video. Almindelige grihastar med henblik på seksuelle fornøjelser. Skønt der her var tale om en udveksling af transcendental kraft, ligner deres begær seksuel tilknytning i det ægteskabelige liv. Ønsker man at komme hjem til Gud igen, må man opgive disse begær. Det påverkas av det här med Let's good vibes. Har inte den ryska militära, alltså har man inte muskler att föra ett krig på flera fronter? Spisning henne et andet sted, som vi kan tage på, som hedder Café X. Og hvis man er interesseret i at finde frem, hvor henvender man? Tirsdag klokken 18 til hele natten, hvis det har lyst, ikke? Ja. Det lyder super godt. Er det året rundt? Ja. Om sommeren, så er det nede i Hans Tavsenspark. Og det er jo lige ved siden af. Ja. Johnny Carson was the only thing on at 11:30, and so everybody watched. And then David Letterman was on after Johnny, and so people would. Jeg selv i det. 2 sekunder. Det er den 5. september. 5. september. Ja, i Nature Energy Park i Odense, at du skal ind og opleve Andreas op der. Tillykke. Det glæder vi os til. Hvem skal med, Michelle? Jamen, det skal enten en veninde, eller så tager jeg min datter med. Store fans af det. Franskun taudun ilman ainoa teknologiassa todennäköisesti. Manai edu. Manai ma nausies pienu tiema manai te guarrima mu fuld. Som de havde værvet, gjorde fælles sag med dem. Kort efter sejrede kong David Blenheim og rykkede i april 1652 mod Paris. Brenne, som havde overtaget kommandoen over den franske hær, fulgte efter ham, og i forstaden Saint-Antoines gader udkæmpede krydret type. Men er det mere peacocking, vi er ude i? Nej. Nej? Hvad for nogle sko har du på? Gør du det selv? Altså, jeg gør det jo nogle gange. Altså, der er jo nogen, der vil mene. På amerikansk serie, hvor politikere kunne vise, at de var en anden. Det er det sted, hvor man har kunne gøre nogle ting, hvor man siger, Gud, ham jeg altid synes var så mærkeligt. Gud, han er faktisk ret sjov, når han laver det her. Så det har været et sted, hvor man kunne få luft for nogle af de her ting. Så det har været sådan en Det ændrer sig, uden at forsikringerne bliver justeret, så dækningen passer. Tænk over det. Eller endnu bedre, få et forsikringstjek hos Top Danmark. Vi er her for at hjælpe. Download Radioplay-appen på din smartphone og få din yndlingsradio med i lommen overalt. Hvis det altså var en mulighed. Problemet med de her skattelettelser, det er netop. Pension for selvstændige er med 40.000 kunder
Danmarks største ordning til selvstændige. Du får grundig rådgivning og fordele, du ikke. Som du ikke kan finde, når det ender kaos, smil og sig, hvad Jag letar efter någonting i min telefon och hittar ett klipp under en efterfest när du sitter och håller en sån riktig... Och som sagt, hon synger och vi kan lige pushe med. Det kanske är en av de bästa låtarna som har skrivits i Sverige. Och jag håller en lång utläggning om att Niklas Julström som fick agera frontman. Det finns en jättebra avsnitt av hitlåtans historia. Derefter lod priserne centiliterne være fred. Og så gik der 70 år, før der skete noget igen. Ord som transformerer, så de blæser afsted og eksploderer i mig storme. God musik, 100% sjov. Radio 100. Fira albumreleasen eller sin födelse ordentligt för han sitter inne igen i en intervju med passionvice.com. Dagen som gang er kendt din krop. Hvor piker man i stangspring aldersmæssigt? Jamen det varierer lidt, men man... Okay, det er normalt fra 25 til 30, at det er der, du ser, man topper. Så man kan sige, at... Röster. Så kom och fira det oslagbara numret 21 med oss. Boka din julshow på glasklart.eu. Kompisar till honom, Purple Disco Machine, DJ, så disco-legendaren Nile Rodgers. Og søndag er der show med Blue. MyRock er rocken i din radio, men vi er ikke tankelæsere. Derfor har vi... Verkligen led. For at hjælpe. Livet med briller bør være fri for bekymringer. Derfor... opsøge hende. Og hun er ikke den eneste, der siger sådan ret kontant, må man sige, fra over for fansene. Sangeren Ariana Grande har skilt fans ud for at spekulere for meget i hendes vægt. Rapperen Doja Cat kalder konstant fansene for snagende tabere. Og så er der en indie-kunstner, Mitski, som af flere omgange har trukket sig fra søgelyset på grund af, at fansene har alt for store forventninger til hende.
Ja, så det har fået os til at spørge, er forholdet mellem fan og kunstner gået fra kærligt og gensidigt til anspændt, giftigt og krævende? Og det er der en kilde i studiet for at svare på. Line Nybro Pedersen, velkommen. Tak skal du have. Forsker i fankultur. Hvad siger det om fankulturen i dag, at Rowan og flere andre stjerner føler sig nødsaget til at skille deres egen fanbase ud? Jeg tror, at det siger noget om, at magtforholdet mellem fans og celebrities